Hvad er det bedste ved at være chauffør? Frihed. Ja. Hvad ikke er lukket ind? Flemming, det er Bent. Hvad er det? Jeg kommer med materialer, før jeg henter jeres post. Jeg skal ikke have Axels post. Nå, okay. Det er i orden, ikke? Selvfølgelig, ja. Det er godt. Vi ses om en halv time siden. Det er okay. Det er godt. Hej så længe. Hej. Hvis jeg siger kundeservice, hvad siger du så? Så siger jeg, at kunder skal have en god service og være en servicevirksomhed, og det er det, vi lever af. Og jeg synes ikke, man kan give dem for meget service, måske. Men giv dem god behandling og være glad og positiv, når man kommer. Så får man også lidt samme behandling igen. Det er kun det, jeg har oplevet. Du er jo den store i trafikken, når du har sådan en lastbil. Hvad skal du være opmærksom på? Man skal være opmærksom på de mennesker, der sidder og laver noget andet, end at køre bil. Der sidder og ser sms'er og spiser mad og snakker i telefonen. Dem skal man passe på. Men du har godt udsyn, så du kan altid se langt frem, så du har altid vist længere bremsetid og reaktionstid, end andre biler har. Så derfor er det sjældent, der sker noget. Chauffør er du både din egen herre, men du er også sådan alene på jobbet meget af tiden. Hvordan har du det med det? Det har jeg det godt med. Ja, det er så kort, det er sjældent så lang tid ad gang, så det er belastende. Hvis jeg kører 3 timer til Jylland, ville det ikke være så rart. Men de her timer, eller 2 eller 2 timer, det synes jeg er okay. Og så hører jeg noget musik, og sidder og tænker, og sådan nogle ting. Og nyder naturen, og trafikken, og alt det der. Ja. Hvad er det værste, du har oplevet som chauffør? Det er 2 overfald og 1 røveri. Det er begge overfald af trafikmæssig karakter, hvor nogen prøver overhæld på cykelsti, og det ville jeg ikke lade dem. Så kørte jeg ind foran og gav mig tæsk, men jeg havde noget låst dørene. Og den anden gang var det en, jeg synes, jeg kørte for tæt på, og også gav mig tæsk sammen med nogle andre, hvor jeg måtte holde tid til hjælp. Og den tredje gang, det var et røveri på et posthus, hvor de overfaldt mig og ville have mine værdier, som jeg også fik. Det er de 3 værste ting. Hvad gør virksomheden, hvis man er udsat for et overfald? De hjælper en meget. Vi har psykologhjælp med FACT, der kan komme med det samme. Og de giver en tid til at komme sig. Og altså kammeraterne og fagforeningen kommer også altid med kort og blomster, hvis man bliver overfaldet. Så der er opbakning hele vejen, synes jeg. Hvilke forhold har du til dine kollegaer? Det er godt. Det er mindst 50% af arbejdet. Vi har så gode kollegaer og godt sammenhold. Og har en masse fælles aktiviteter som tipsklub og holder julefrokost sammen og sommerfester, og nogen har en fiskeklub, og vi har en tipsklub. Så det er godt, og de har tit morgenmad, altså de spiser morgenmad sammen med morgenholdet. Så det er altid et sammenhold der. Det kan jeg kun anbefale. Ja. Hvorfor kom du ind i Post Danmark? Det var, jeg tror, det var begyndt, hvor arbejdsløsheden var begyndt i 70'erne. Og søgte ind, men jeg fik ikke job derinde. Så et år efter søgte i avisen, så fik jeg job i Post Danmark. Og der har så været nu kørt på 33 år, og har været glad for det. Men har været væk i 3 år. 1,5 år som brevbærer, og 1,5 år som montør i postterminal. Men chauffør, det er det bedste. Hej Dan, det er Bent Kvist. Hej Bent. Handicapkvartering vil godt have 3 BVM'er i morgen. Okay, jamen det skal jeg lige med for. Det lyder godt. Tak for det. Okay, Godt, hej.